Nej, spændet! Det må ikke ryste! Du må ikke gøre ham fortræd. Det gør jeg heller ikke. Jeg vil tilintetgøre ham. Der bliver ingen nerver tilbage, som han kan føle smerte med. Glem det, Gungadin. Hvis jeg smider denne her, dør vi alle tre. Sergej, slip ham. Hvem er du? Jeg er Dr. Maria Crawford, og den skabning dernede er min ven. Han skal have hjælp. Jeg beklager, dame. Det er ikke min skyld, du har nogle tvivlsomme venner. Vent. De siger i fjernsynet, at du kæmper mod forbrydere for at hævne din families død. De blev fanget i en skudduel mellem rivaliserende bander. Du må da vide, at intet af det, du gør, kan vække dem til live. Denne mand har en sygdom. Han er fanget i uhyrets krop. Han er et offer. Ligesom din kone og dine to børn var ofre. Det eneste uhyre her er dig. Jeg lytter. Han skal have det her serum. Du og Sergej må hjælpe med at holde ham fast. Skynd dig, dame! Godt. Det er klaret. Tag din frakke af. Dæk hans ansigt med den. Hva? Der er en grund til, at manden bærer en maske. Vi må respektere hans ønsker. Her, tag den. Jeg fandt den og ville beholde den som et minde. Rolig, Spider-Man. Vi er dine venner. Manden her var med til at redde dig. Jeg føler det, som om jeg vågner op efter mareridt. Nå, min lille Kalypso. Du har klaret det igen. Kalypso? Ifølge myterne var Kalypso den gudinde, som tilbød livets gave til Odysseus. Jamen, så er du vist også min Kalypso.